Velkommen tilbage, mine damer og herrer. I ved altså godt, hvad tid det er. Det er kongerne af Premier League-tid. Så derfor, som I kan se på skærmen her, skal vi bare direkte i gang. Har du, ligesom jeg, også en lille penge, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Og vi kan lige hurtigt catch up med, hvor vi ligger henne i tabellen, for det er efterhånden nogle dage siden. Og som I kan se, vi ligger nummer 2 lige pt. 2 point bag Manchester City. Samme antal point til Spurs, og så har vi så for some reason Aston Villa. De ligger åbenbart der på 4. pladsen. Så ja, der er sådan et lille godt stykke ned til dem, men det er basically os, City og Spurs, som der ligger lige pt. Og kæmper om førstepladsen i hvert fald, og vi mødte jo faktisk Spurs i sidste episode i en kamp, som endte 1-1, så vi skal tilbage på winning ways, så det sker altså først og fremmest mod West Ham. Og vi kan se holdopstillingen her på skærmen. Vi kører med de på kassen, vi kører Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Cucurella ned i forsvaret, og på midtbanen kører vi med Kante, Kovacic, Havertz op foran. Den sædvanlige trio, kan man sige, Dembélé, Ronaldo og Sterling. Og ja, som I kan se, der er nogle spillere, der er en lille smule trætte. Det er også derfor, jeg har lavet en lille smule udskiftninger. Blandt andet sådan en som Cucurella kom ind i stedet for Chilwell, fordi han var også rimelig træt. Så jeg håber virkelig, at spillerne lige kan holde sig her. Men det er et tæt pakket program, specielt nu vi går i møde her. Vi er i december, som I kan se i karrieren her. Så det bliver en rimelig tilpakket måned, så der kommer også til at være meget rotation. Men ja, anyways, vi har kampen mod West Ham, har sat den op på ultimative, kommer til at spille hele kampen. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Ej, det er godt spillet det der. Havertz kom først på den der afslutning. Den mangler virkelig meget kvalitet for Havertz. Det som man ser i virkeligheden. Og det er godt lavet det der af West Ham, folk. Kæft, det var godt spillet. Ej, det er godt vundet. Come on. Og så skal vi have et godt løb her fra Havertz. Får det ikke engang rigtigt. Lad os bare prøve afslutningen med Ronaldo. Det var... Okay, det var ikke lige sådan fantastisk. Ej, det er godt spillet. Okay, det er vanvittigt godt spillet af West Ham. Fuck, det gik stærkt der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kommer til at trykke trekant for at tage Mendy ud. Goddammit. Og igen West Ham, de presser på. Well, halvleg bliver det fået til her. Det var decideret horribelt første halvleg her. Vi har ikke rigtig skabt noget sådan vanvittigt godt. West Ham har skabt et par muligheder. En af dem, som de også har scoret på. Så ja, det har virkelig ikke set godt ud. Ui, Havertz med afslutningen. Åh, come on, ydelsesbakke. Den plejer bare at sidde der derfra. Den havde jeg eddermame set gå ind, den der. Anyways, vi skal lige have lavet nogle udskiftninger her, fordi der er nødt til at ske et eller andet. Så ved du hvad, jeg synes faktisk, det fungerede. Vi lavede den her på et tidspunkt. Vi prøvede at køre, var det 4-2-4? Og hvordan skal man så lige sætte det sammen? Det er jo det gode spørgsmål. Jeg tænker altså, at vi lige gør det sådan her. Fyrer måske en Aubameyang op foran. Vi kunne køre en Mason Mount. Altså hvis vi nu kører... Med Havertz hernede, og så Sterling, og den bliver på kanterne. Og ja, det bliver det lige første om i hvert fald. Meget, meget offensivt. Dermed, der var ikke offside, troede jeg faktisk lige et sekund, der var afslutningen der. Godt taget af Mendy, og ja, vi er ved at løbe meget, meget tør for tid nu. Det er absolut sidste mulighed, vi har nu, og så skal den altså også bare op. Så skal den bare op her, Ronaldo. Hvor er løbet henne? Hvor er løbet? Og det der opsummerer bare hele kampen. Åh, gud. Det opsummerer bare hele kampen, det der. Som I kunne se, jeg havde en god mulighed. Og der var ingen løb. Og det er virkelig, virkelig, virkelig frustrerende. Så var det seriøst hele kampen. Jeg har en god mulighed, og der var ingen løber. Der var, det er selvfølgelig, jeg har nok ikke taget dem med hver gang, men der var så mange gange, hvor jeg tænkte, hvis der bare lige var en spiller, som lige, du ved, lige tilbød sig. Det var der bare ikke. Det var virkelig frustrerende, det der. Og West Ham, ja, de fik et mål i første halvleg, så parkerede de bussen lige siden. Ikke så meget at gøre ved. Vi skal bare på hesten igen næste kamp. Anyways, vi har den næste kamp. Det er Champions League. Det er mod Salzburg. Og som I kan se igen, vi skal bare have som minimum en uafgjort, tror jeg det er, i den her kamp. Jeg har faktisk ikke huske på, om vi er bedre end Milan indbyrdes. Jeg kan ikke lige huske, hvordan det kamp er gået. Faktum er i hvert fald, hvis vi bare vinder den her kamp, så er vi sikret en første plads. Vi er sikret at gå videre ligegyldigt hvad. Men en første plads kunne selvfølgelig være lækkert at tage den i gruppen. Så ja, vi kommer selvfølgelig til at gå efter sejren i den her kamp her. Og derfor stiller vi også op med en relativt stark opstilling. Vi kører med Kepa på kassen. Vi har Dumfries, der får også at starte den her kamp. Koulibaly
også Thiago Silva er tilbage inde på centerbacken. Det er også Chilwell er samtidig også tilbage. Og så har vi Kanté, Zakaria og Havertz på midtbanen. Og op foran Dembélé, Ronaldo og Sterling. Og jeg kommer til at spille den her kamp, simpelthen fordi jeg skal have faktisk personligt for mig, skal jeg have noget revanche til her. Jeg skal lige ud og vise, at jeg stadig godt kan. Så det bliver rigtig ærgerligt, hvis jeg har tabt nu. Vil det ikke? Jo, det ville. Men ja, mod RB Salzburg. Vi prøver igen på ultimativ. Igen for at se, om det overhovedet kan lade sig gøre. Hvis jeg bliver ved med bare at tabe alle kampe, så er det sjovt nok ikke sjovt. Og så sætter vi den nok ned. Men jeg er selvfølgelig nødt til at give det en chance, kan man sige. Så ja, lad os da bare komme i gang med kampen. Det er godt spil. Faktisk vildt en god bold det her til Dembélé, og lad os da bare prøve afslutningen, I guess. Ja, ved du hvad, den var lidt svær den der. Jeg vidste ikke, om Ronaldo ville nå at tage løbet. Nu skal I tænke på, at jeg lige spillet en hel kamp med spiller, der ikke gad at tage et løb, så jeg regnede egentlig ikke med det. Men vi har bolden igen her til gengæld. Ronaldo, det er tæt på, men okay, vi viser lidt tænder her, jeg kan lide det. Det er godt lavet. Det er godt lavet det der Kepa. God redning altså ham. God bold igen, Kepa med en redning. Kepa igen med en redning. Hold nu kæft, mand. Skal de have en sidste mulighed, inden der bliver fløjtet til pause? Ja, det skal de da. 1-0 til Salzburg. Og igen, jeg kan ikke følge med. Så ja, det er ikke lige så fedt at spille det her, men der er ikke så meget at gøre ved det. De kommer foran 1-0, og der bliver vi nok også bare ført det til halvdelen, snart jeg giver bolden op. Og det gør der. Yes. Så det var en fed kamp. Fed kamp, hvor jeg basically føler, at jeg ikke kan gøre noget. Altså vildt, jeg kan ikke spille mig frem til noget. Og Salzburg, de laver bare ligesom prime Barca 0-9 imod mig, sådan hver gang de har bolden. Så ja, det er ikke så fedt. Susic med frisparket. Den går simpelthen direkte ind. My days. God. Man ved det simpelthen, når jeg vidderligt føler, at jeg vil have større chance for den her kamp, hvis jeg simulerer resten af kampen. Altså, jeg kan ikke gøre noget. Også bare det hele den sådan, situation, der lidt op til det her mål, eller til det her frispark, som de fik, som de scorede på, det var vildt, at de igen spillede, og jeg laver ikke sjov, det er ikke sådan en overdrivelse eller noget, de lavede prime Barca 09, det var med tiki-taka, det var med halen, det var med ryggen til, det var syge dybdeløb, altså jeg er virkelig sådan, altså jeg ved godt, det på ultimativt, det er det højeste niveau, men det er Salzburg, det er Salzburg. Oj, Ronaldo, skal vi lige? Nej, det skulle vi ikke. Det var lige for meget. Det var for meget gode. Det var det altså. Jeg troede lige, vi var ved at score det. Det var vi så ikke. Anyways, så bliver vi bare flyttet af. Ja, ja, det gør der også. Og thank fucking god for, at jeg er ude af det her lort her. Jeg kan ikke engang sidde og lave udskiftninger eller noget som helst. Og sorry, jeg skal vide sådan løsning, eller virke hedder det, sådan lidt negativt lige nu. Det gør det ikke skide fedt at se på, men det var bare, altså det var en røvsyg kamp det der, og jeg kan sige det 100% ærligt, jeg kommer ikke til at røre ultimativ, lige pt i hvert fald foreløbig, fordi en ting var, at jeg tænkte, okay, det kan godt være, at det blev en udfordrende kamp, men bro, altså jeg var ikke engang i nærheden, og grund til det også er lidt irriterende, det er også fordi, er det bare mig, var det, jeg er rimelig sikker på, det her ikke var første gang, jeg har spillet ultimativ i den her altså sæson af Conor Premier League. Jeg er ikke sikker på, at jeg har gjort det tidligere i et andet episode, hvor jeg føler, at jeg var meget mere med. Altså problemet med det var den her gang, at en ting er, at man taber. Det er fair nok, det skal man jo også en gang med, så altså, det er ikke sjovt for jer at se på. Men bro, altså, jeg siger, at det er ikke sjovt, de kørte prime fucking tiki-taka i højeste tempo. Og samtidig så både den her kamp mod Salzburg, men også kampen mod West Ham, har jeg ikke engang skabt noget, der lignede en 100% chance, så det er også bare lidt nederen, både for mig at spille, men selvfølgelig også for jer at se på. Så ja, jeg tror lige, vi sætter sværdsgrænsen bare en lille smule ned. Til gengæld kan vi se, at Milan de slog Dinamo Zagreb 4-0 lige der. Det vil sige, at vi slutter nummer 2 i gruppen faktisk, hvilket er sådan lidt nederen, når vi egentlig lå så godt, og vi smed den jo også mod Milan i kampen før, som var i sidste episode, tror jeg det var. Så ja, den gør lidt ondt. Anyways, vi har en kamp til den her gang mod Lise, så jeg skal lige hurtigt se, hvordan vores program egentlig ser ud, fordi ja, vi har faktisk en ret vigtig stor kamp mod Arsenal. Så jeg tænker, at vi gør det, at vi simulerer lige hurtigt den her mod Leeds, og så spiller vi eddermame med den kamp mod Arsenal. Det gør vi sgu. Og hopstillingen, den har
i her. Men de er på kassen. Reece James, Koulibaly, Kim Van Beer, Chilwell ned i forsvaret med Conor Gallagher, Kovacic, Mason Mount på den, eller hvad hedder det, på midtbanen. Og så har vi Dembélé, Aubameyang og Raheem Sterling oppe foran. Og ja, som sagt, vi kommer til bare at simulere kampen. Øj, jeg vil godt til 1-0. Aubameyang, der får chancen fra start. Og han kvitterer altså lige med en basse. Øj, skal det være 2-0? Ja, det skal det da. Mason Mount, thank god. Så er der slukker, slukker. Ja, jeg har lige fået en kat op inde i spørg, som I måske lige kunne se der. Hvad så, Fiona? Kan du sige hej? Hej til kameraet. Hun ser ikke tilfreds ud. Nej, okay. Jeg tror bare, vi sætter hende ned igen. Men ja, anyways, jeg skal lige have lavet nogle udskiftninger. Nu vil jeg lige ved det. Eller hvad er det ved? Jo, ved du hvad? Lad os gøre det. For Fernandes skulle jeg lige få noget spilletid. Det kan han sagtens. Vi kan smide ham ind i hvert fald. Og så kunne vi smide Zakaria ind i stedet for Kovacic. Vi kunne smide en dumb free. Nej, ved du hvad? Ved du hvad? Ved du hvad? Havertz her i stedet for. I stedet for Sterling. Oj, skal vi træne lige inden der bliver ført til par, eller hvad, ikke inden der bliver ført til par, simpelthen ført. Ej, det skal der i hvert fald. Aubameyang kvitterer. Nothing personal, som man vil sige. 3-0 bliver det til lige til. Dejligt med en sejr, når jeg kan simulere. Ja tak. Det er lidt skidt, at min bedste mulighed for at vinde kampe er ved at simulere. Det er faktisk virkelig, virkelig tragisk. Ja. Men anyways, vi skal altså ind og have spillet den kamp mod Arsenal her, som jeg også nævnte, vi kommer til at spille den. Ja, altså nu sagde jeg før, at jeg skulle have revanche, personlig revanche mod Salzburg. Det fik jeg så ikke, det endte meget tragisk. Men vi har chancen mod Arsenal her. Ikke nok med, at jeg selvfølgelig skal have taget personlig revanche, så kan vi så have taget revanche for i virkeligheden. Det er lidt trist at sige det, at vi går ind og spiller FIFA for at tage revanche. Det er sådan en joke, man plejer at lave med hold, og nu er det faktisk blevet virkelighed. Ja, lad os lade være med at snakke for meget om det, og lad os bare komme ind og få sat den hold op så længe. Og fordi det her er sådan en must-win-kamp, så skal vi altså også stille op med absolut stærke startelver, hvilket er det, vi gør i dag. Vi har Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Kim Pembe, Chilwell med i forsvaret, Kanté, Kovacic har også på midtbanen, og selvfølgelig Sterling, Ronaldo og Dembélé op foran. Og jeg bliver faktisk spændt om, hvor fucking meget vi egentlig savner Fekir. Altså, Fekir var et klasse køb. Har der været vanvittigt for os? Og så bliver skadet. Så det gør det jo sådan en lille smule uheldigt. Og det er nok også en af de store grunde til, at spillet bare ikke har fungeret her på det seneste. Så, men ja, vi har stadig klasse mandskab. Udover det burde stadig være rigeligt til, at vi kan spille med på de helt store, eller mod de helt store hold. Og det gælder altså også kampen mod Arsenal. Så lad os bare komme i gang. Og det er godt spillet det der, eddermame er godt spillet Arsenal, jeg kunne bare ikke lige komme på en rigtig side af dem. Jorginho, der lige ved at score mod sin gamle klub, det havde næsten været for meget det gode, men heldigvis er Mendy på plads. Ej, det er smukt. Smukt spil det her. Raheem Sterling. Direkte mod mål. Hvem vi igen, hvor er løbende? De kommer der meget, meget sent, men ved du hvad, bedre sent end alt det. Ronaldo udefra, jeg havde håbet på, at han ville lave et sådan yderside spark. Det kom ikke. Det kom simpelthen ikke. Og dermed bliver det ført til en halvleg, hvor altså lige havde den der ene god mulighed med Jorginho før, og udover det har det været sådan en meget stille og rolig første halvleg faktisk. Ronaldo her. Udefra prøver den med en timed afslutning, og Ramsdale skal ud i fuld og udstrækning for at redde den der. Det er godt spil, det der. Faktisk en rigtig god bold, det her til Havertz. Indlægget kommer der til Kovacic, som skyder et hul. Han sparker et hul i luften, simpelthen. Hold kæft, en mulighed, det var ellers. Goddammit. Og ja, vi skal vel egentlig bare lige have lavet nogle udskiftninger her. Der er et kvarter tilbage, og det er sådan en kamp igen. Skal man satse? For det er også farligt. Det er virkelig farligt, men jeg ved det sgu ikke helt. Dembélé, han er meget træt, så vi fyrer nok lidt med sådan Mount den i hvert fald. Og ja, måske en Zakaria i stedet for Kovacic. Godt lavet Mount. Det er godt lavet. Ronaldo, come on. Oh my god, Mount med sin første boldberøring laver han en lækker bisken i aflevering til Ronaldo. Og jeg prøvede egentlig, det var ikke muligt, jeg ville afslutte med ydersiden der. Jeg holdt ikke engang to nede. Jeg ville faktisk have han sparket i modsat hjørne. Eller sådan, hvad skal man sige. Det, i hvert fald det hjørne, han ikke sparket i. Og det gør han så ikke. Åh, for det træls. Lækkert. Chilwell. Åh gud, og så klirer den så lige ude i fødderne på en modstander. 2 minutter lagt til. Jeg tror ikke engang, vi kan nå det. Jeg tror ikke engang, vi kan nå at spille den op. Det kan vi heller ikke.
Og så bliver det måske bare fløjtet af, det gør der også. Dommer, vi fløjter, dommer. Nej, det gad han ikke at gøre. Først til sidst at vinde fik bolden igen, og den slutter altså 0-0 her. Og jeg ved ikke, hvad der sker. Måske, prøv at høre, det kan også bare være, det er bare en dårlig FIFA-dag for mig, fordi nu er det nede på legendarisk. Og jeg ved godt, at det er stadig et rimelig højt niveau, det er stadig mod Arsenal, så er et godt hold, men jeg skabte bare ikke noget. Jeg tror, mit største problem var, at jeg vitterligt ikke rigtig, altså jeg plejer at skabe sådan okay med chancer. Her, min største chance kom efter 80 minutter. 80 minutter, bro. Og ja, igen, den problemet med den her, det er, at den skulle bare have siddet der, fordi, som jeg siger, det jeg prøvede på her, det var egentlig, Ronaldo tager et godt træk her. Jeg prøver at sparke den i det højre hjørne. Han synes for samme vis, at han skulle gøre det der. Ja, det ved jeg ikke. Det er faktisk pisse fucking irriterende, men det er der ikke så meget at gøre ved. Ender 0-0 her. Det er stadig et point på Emirates. Et svært sted at komme, men træls, at det ikke kan blive til 3. Anyway, så tænker jeg også, at vi runder af her. Det blev til trods alt 4 kampe, 3, men jeg faktisk spillede. Altså, jeg spillede 3 kampe. Normalt plejer det at være sådan lidt et mix, men der var rimelig med action her. Og problemet var bare, at det var virkelig bare 3 fucking skodkampe. Og det frustrerer mig virkelig, fordi jeg vil gerne vise, hvad kan man sige, noget bedre. Jeg vil gerne, igen, jeg ved godt, det er heller ikke sjovt, at jeg bare sidder under 5-0 hver kamp, men det skal trods alt være noget lidt mere spændende gameplay. Det kunne jeg ikke være i dag. Det er jeg ked af. Jeg håber, at det kan blive bedre til næste gang. I hvert fald er der ikke andet at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange tak, fordi I er ligesom alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.